er det nu lige, du laver? Jamen, på slagterier rundt omkring i verden, hvor vi får udbytterne op. Vi træner folk i at lave det, som vi gerne vil have dem til at gøre. Og vi er, vi ser i maskineri og dyrevelfærd, biprodukter, rengøring, desinfektion, rigtig mange ting. Selvfølgelig det primære er udbytter og træning, hvor vi primært arbejder med line managerne. Ja, og du har jo taget en PCI-certificering her hos X3 People, og det gjorde du i januar, som jeg husker det, ikke også? Det er korrekt, ja. Det er ikke korrekt, yes. Jo. Og hvorfor var det egentlig lige, at du valgte at springe til der? Jamen, hvad vi var hørte det for jo om nogle udfordringer, som du gerne vil løse? Ja, vi hørte jo om jer på et seminar i Aarhus, og der sagde jeg til min samarbejdspartner, det er lige præcis det, vi mangler. Fordi når vi er ude på projekter, så ser vi ofte, at ja, vi inddrager selvfølgelig line managerne, men de mangler lige det sidste puff for at give den sidste skalle, som vi har brug for, når vi har projekter. Ikke kun for dem selv, men også når de er i det team, som vi har med at gøre. Ja. Og der tænkte vi simpelthen, at det her, det kunne være med til at hjælpe os på den rigtige vej. Og du har jo egentlig allerede taget det ud i verden. Så jeg husker nogle billeder, du sendte til os med mænd, var det, der sad rundt om teamhjulet i deres blodige slagteritøj. Det var sådan lige lidt en øjenåbner for os her på kontoret, vil jeg godt sige. Hvad var det, du lavede med dem? Ja. Jamen, vi tog jo en session med dem. Vi fik dem til at udfylde det her questionnaire, og sagde selvfølgelig til dem, at det var anonymt. Og der kom der sådan lidt sandheder frem, og vi kunne genkende nogle af personerne på den måde, de udtrykker sig på, og hvorhen de lagde post-iten. Og vi havde en session med dem på over en time, og de er aldrig blevet lyttet til før på den måde, måtte de sige, og det synes vi var jo fantastisk, at de åbnede op, og der var god snak, og snakken frem og tilbage, jamen hvorfor, og hvad kan vi ellers gøre, og de ser simpelthen, at de var kommet så langt ud, at der var ikke mere gas tilbage, og de synes ikke, de var blevet hørt af ledelsen, og så på baggrund af det, fik vi at vide, at good luck, hvis vi kunne ændre noget af det, det troede de i hvert fald ikke på. Men på baggrund af det fik vi så lavet en handlingsplan, som vi præsenterede ledelsen, som var fuldstændig blown away og sagde, at det simpelthen var en eye-opener for dem, og at der var ikke ret mange smutveje tilbage. Nu skulle der altså ske noget. Ja, og når du refererer til en questionnaire, så er det jo den her PCI, People Culture Intelligence, kulturanalyse, for jer, der måtte se med, som sidder og tænker, hvad er det, hun har lavet hende med det? Men hun har simpelthen sendt en kulturanalyse ud, og har fået nogle indsigtsgrafer retur, og så har du haft nogle dialogværktøjer til ligesom at facilitere og holde rammen for den her dialog med de her slagterimedarbejdere, som jo så ikke rigtig har følt, at der er nogen, der har set, hørt og forstået dem før. Men det du så lykkes med. Og det var vi meget overrasket over, og nogle af line managerne kom hen til chefen og sagde, I har højst hørt på os 5-10 minutter, vi sad derinde i over en time, og det var helt anderledes. Og så håbede de jo så selvfølgelig på, at der ville komme noget ud af det, og det blev der lovet fra ledelsens side af, at nu skulle der altså ske noget. Så det er vi meget spændt på, når vi kommer ned til dem igen i juni måned, hvor vi så vil tage næste session med dem igen. Ja, og hvad er det så? Er det de samme mennesker, eller er det nogle nye mennesker, eller hvem er det i? Det er de samme mennesker, men vi skal så også have line managerne med fra opskæring og udbening, og så frem det også kører, som vi håber på, så har vi bedt om fra den øverste ledelse om at tage udviklingsfolkene med, kvalitetsfolkene og et andet team, som jeg ikke lige kan huske hvad, men de skulle så integreres i det her. Ja, så jeg lytter mig til i hvert fald, at både medarbejdere og ledelse har set værdi i det her, og jeg lytter mig egentlig også til, at du sådan har fået mulighed for at bevæge dig ind på et område, hvor du har haft en længsel efter at komme lidt ind og pille i noget mere, ikke også fordi, at de der gevinster, som I kan bidrage med, jamen der er jo et loft for dem, hvis ikke også, at man får teamkulturen med, og organisationskulturen for den sags skyld. Ja.
Så det er jo mega. Altså nogle gange så hører vi jo fra folk, men det er vores branche ikke lige klar til. Eller der er lige lidt for højt likstal, eller. Hvad vil du sige til dem? Jamen, hop og dans. Altså, vi troede jo også, eller jeg troede jo sådan set også, at slagteribranchen, det var de her hårde kerner af mænd, som selvfølgelig findes rundt omkring, men at de slet ikke vi sætte sig i en rundkreds og lytte og snakke på den måde, som de her spanier gjorde. Det var jeg meget, meget positivt overrasket over. Så vi tager den med til Mexico her om 3 uger, hvor vi skal have 6 teams igennem, cirka 70 mand, så det er vi også rigtig meget spændt på. Jeg har lige her til morgen sendt PCI-kulturanalysen ud til dem, så der er jeg spændt på at se, hvad de svarer her de næste par dage. Det bliver også mega, mega, mega spændende. Altså, hvis du sådan skal komme med et konkret eksempel fra dialogrunden, er der så et, der sådan står frem, eller flere? Altså, er der et eller andet, du sådan kan dele? Hvad er det så, de har sagt, altså, som de aldrig har fået sagt før? Jamen dem i Spanien, de sagde simpelthen, at jamen, de var dedikerede. Og det er et ord, som de måtte tygge på flere gange, som jeg var overrasket over. Og når de nu så nævnte det, så var det jo rigtigt, fordi de knoklede rundt bare for at få linjen til at fungere, når der ikke var stop og så videre. De havde ikke tid til det, som de skulle gøre, og det var så også det, som vi lagde op til på handlingsplanen, men de var virkelig dedikerede. Og det gav sig udtryk på, når de så skulle lægge postet. Det må jeg sige. Og har virksomheden købt ind på den her kontinuitet, som vi jo egentlig anbefaler, at man lægger ind i det, altså at man måler hver 3. måned, så man ligesom kan følge en forandringsproces? Ja, de startede ud med at sige, at den organisation, det er en international organisation, der bliver regnet ned med alt muligt, som folk skal udfylde og gøre ved, så de var meget, meget skeptiske til at starte med. Men da vi så fik rigtig forklaret dem det og vist dem det, så var der bare, you go for it. Så vi tager 3 gange mere i løbet af året nu her. Så du har egentlig ramt ind i en længsel også hos dem, som de ikke rigtig har vidst, hvordan kommer vi egentlig det her? Altså, ja, fordi det er jo et område, som aldrig nogensinde er blevet rørt på. Og det har vi jo fundet ud af nu, når jeg har jo forklaret det til flere virksomheder inden for vores branche, også i Danmark. Og til at starte med, vi skal lige lave det her, men du må godt lige komme tilbage om et par måneder, kommer det så, fordi det kunne jo faktisk være interessant alligevel. Ja. Så det er virkelig et område, som man ikke har rørt ved i vores branche. Og nu kan man jo sige det her med, at nogle gange kan have en holdning til, at det er for svært, det er for højt likstal til nogle brancher. Altså, var der nogen af dem, som sagde, at det her det er svært? Nej, jeg skulle bare have givet dem en liste med de her ord, som de skulle forholde sig til, så de hver især sad med papir i hånden. Nu var PC-cirklen, den var jo så på engelsk, og den får vi så oversat nu her til spansk. Ja. Men der skulle vi lige have haft, at hver især sad med ordene og forklaring på ordene. Ja. Det er sådan set det eneste, som jeg har været lidt i tvivl om. Der er lidt læring, ikke også? Ja. Præcis. Og det som du selv siger, ikke? Jamen, nu har vi faktisk vi er i gang med at producere det på spansk, sådan at du kan både facilitere dialogprocessen, men også at spørgsmålene i kulturanalysen også er på spansk. Ja, lige præcis. Så de ikke skal sidde og oversætte fra engelsk til spansk, ikke også? Så det bliver mere flydende. Ja. Hvad forventer du, altså hvad er sådan din vision med det her værktøj ind i det arbejde, du laver? Hvad håber du på at lykkes med sammen med dine kunder? Jamen altså, vi har sagt, at det er et fast element i vores projekter fra nu af og frem efter, fordi vi fik så god en respons, og som vi har forstået fra jer og jeres succeshistorie, jamen, så er der brug for det. Man kan ikke bare køre en produktion uden at lytte til sine folk. Nu var vi lige her i Belgien i 3 dage på en stor slagterigruppe, og de har aldrig nogensinde holdt et morgenmøde med deres line manager, hvad der skal ske, eller hvad der skete dagen i forvejen, og er der noget, som man skal gøre anderledes, og så videre. Altså, og da vi så forklarede det for dem, altså ejeren, som var med,
Jamen, han fik skrevet så meget ned, vi var helt overrasket over det, så Ja. jo, vi er i 2025, og der er brug for det her. Ja. Også i brancher, hvor man måske ellers ville have sagt, at der er de ikke lige nu. Nej, lige præcis. Og bare lige for dem, der sidder og kigger med, ikke, så vidt jeg lige husker, så er medarbejderomsætningsprocenten, er det 80 eller 85 i Mexico? Den er 85. Den er 85. Det lyder simpelthen så højt, så jeg hver gang lige, nej, nu overdriver du, Susanne, men det gør jeg simpelthen ikke. Nej, det er vanvittigt. Ja, det er vanvittigt, og man kan sige, det kalder jo i hvert fald om noget på et eller andet skal ske. Ja. Hvem vil du anbefale sådan en certificering her til? Jamen alle, der har med projekter at gøre, som ikke kun er et projekt på nu, men på længerevarende, og som har lyst til at gøre en forskel, som har lyst til at få folk til at flytte sig. Ikke kun på det, men også altså mentalt. Fordi jeg tror, at for spanierne de sad og reflekterede over det rigtig meget. Altså, som I siger, det er en dannelsesrejse, og det tror jeg virkelig også på, det er. Så alle dem, der har lyst til at gøre en forskel og få mere ud af en virksomhedens medarbejdere, vil jeg klart anbefale. Og hvordan ser du det her med at lave kulturanalyser versus at lave trivselsanalyser? Har du gjort dig nogle refleksioner om det? Ikke umiddelbart, men jeg synes, at kulturanalysen er god, fordi at man besvarer den lige når man får det, og det er så sigende. Altså det har vi så kunne se på de svar, vi har fået. Det kan godt være, at man synes, det er godt, men når de så har svaret på de her spørgsmål, så er virkeligheden altså lidt en anden. Ja. Og blev de overrasket over de svar, de så, altså de grafer, de så? Ja, meget. Ja. Hvad var det, der overraskede dem mest der? Jamen, at der var ikke nok styrke i selve teamet. Og det var simpelthen fordi, at de lavede individuel brandslukning. Så der var ikke tid til jamen vi arbejder lige sammen om det her. Førhen fortalte de, at jamen, vi er 2 mand til en opgave, og så bliver det gjort godt. Nu er vi 3 mand til en opgave, og det bliver slet ikke løst på den rigtige måde. Så den der team spirit manglede simpelthen, og det kunne vi læse ud af grafen. Ja. Og det er jo fedt at se det sådan sort på hvidt, eller hvad farver det nu har, ikke også? Så også det her med, at de følelser, man har som medarbejder, at man bliver bestyrket i, at det er der rent faktisk også andre, der har det på den her måde, ikke også? At det er ikke kun mig, der sidder her og har en selvstændig oplevelse af det. Ja. Det bliver virkelig spændende også at se måling 2 og 3 og 4, hvad det er for en bevægelse, der sker. Fordi noget af det, vi oplever, det er, at de scorer, som de laver første gang, måske bliver anden gang, så bliver de lavere. Fordi at der sker flere ting. Der sker det her med, at nu begynder jeg at få et nyt sprog for det her. Jeg begynder at opdage noget nyt, og jeg opdager faktisk også, at min ledelse tager det her seriøst, så jeg bliver også mere og mere ærlig. Så det bliver spændende at se, hvad der sker der. Helt klart. Nu har du jo fortalt, at det her med slagteribranchen kan være lidt specielt forstået på den måde, at der kan ligge slagteri på den anden side af vejen, som måske så giver slagterimedarbejderne ganske få kroner mere i timen, og så skifter man. Men hvad er din forventning i forhold til så at sætte sådan noget her i spil? Altså, så hvor langt kan de komme ned på medarbejderomsætningen? Kan de tilknytte deres medarbejdere på en måde, som gør, at de der 2 kroner, eller hvad det nu måtte være, at de ikke bliver så tillokkende? Altså jeg tror, hvis ledelsen vitterligt vil lytte til det, som vi har sagt, og de selv giver udtryk for, at ja, der skal ske noget. Hvis de vitterligt gør noget, og medarbejderne kan se på baggrund af det, vi har lavet, at der sker noget, så vil de blive der de næste 20 år. Altså mange af dem, vi havde i rundkredsen der, havde været der en 15-20 år. Og så sagde de også, at vi er jo dedikerede, ellers var vi jo skrevet med det samme. Men gassen var bare gået ud af dem, og så derfor havde de virkelig brug for, at nu at der kunne komme andre boller på suppen. Fordi så tror jeg virkelig, at så kan vi holde på nogle flere, og så kan de så også bruge den tid, de skal bruge til at tage sig af folkene på linjerne. Ja.
Det er jo altså også virkelig svært som organisation at gøre noget godt for helheden, hvis helheden hele tiden flytter sig, ikke? Også man skal starte forfra fra scratch, ikke? Og nu har du jo arbejdet med teamhjulet dernede, som er et af de værktøjer, vi har til det operationelle plan, men vi har faktisk også modeller både til det taktiske og det strategiske. Tænker du, at du i den organisation også kan sætte noget af det i spil, eller er det mest teamhjulet, der... Jeg kunne godt tænke mig at sætte det på i det taktiske og det strategiske, men man skal ikke bruge men det gør jeg alligevel. Vi skal lige vise ledelsen med næste gang, tænker jeg, at ja, der sker noget, fordi hvis vi så også kan overbevise ledelsen om det, så vil vi have dem med også, fordi de skal med. Ja. Og det er jo typisk også vores anbefalinger, det er, at man også tager teamhjul på ledergruppen, ikke også? Fordi ofte så er det en gruppe af ledere, og ikke en ledergruppe, ikke et ledelsesteam. Og det er jo vigtigt for, at altså, det drøber jo nedad, kan man sige, i organisationen, så hvis der er nogle uhensigtsmæssigheder. Nu i Mexico, der har vi, når vi skal derover, jamen der har vi kun taget line managerne med, men vi ser bare, nu har vi arbejdet derovre i 2 år, vi ser bare, at ledelsesgruppen, de sidder for sig selv. De er ikke med nede i det operative, og der kunne vi godt tænke os at trick dem lidt, fordi det er det, der er nødvendigt også for, at vi får de sidste procenter ud af dem, som vi gerne vil have, når vi arbejder med udbytte og med folkene. Ja, der er jo en sammenhængskraft, der ligesom rummer en synergi alle steder. Er der nogle spørgsmål, du har undret over, jeg ikke har stillet? Nej, jeg synes, det har været nogle gode spørgsmål, Sanne. Det er helt klart. Og i forhold til, hvis du sådan ligesom, kan du se, at du i hvert fald forholdsvis hurtigt kan tjene prisen ind, som du har givet for certificeringen? Det er der jo også mange, der tænker på. Det har nu ikke lige været det primære til at starte med, men på sigt, jo, det vil vi kunne. Det vil vi kunne, ja. Så... Jamen, hvis man nu sidder derude og har fået blod på tanden, så har vi jo selvfølgelig også nogle kommende hold for certificeringer. Og vi har rent faktisk, jeg kigger lige over på en anden skærm her og se, vi har faktisk vi har et hold, der starter her slut marts, slut april, i juni og så august-september. Så der er faktisk 4 hold af datoer, man har mulighed for at melde sig på inde på vores hjemmeside, der hedder ex3people.com. Og hvis man så går ind under den, der hedder værktøjer og uddannelser, og vælger uddannelser, så ligger der en PCI-certificering der. Og ellers så ræk endelig ud, hvis det er sådan, at det er. Og Mette, tusind tak, fordi du lige vil komme flyvende ind og dele dine erfaringer. Det er vildt fedt at høre. Ja, vi er lige startet op jo. Ja, vi er lige startet op, men vi er spændt på det næste. Og det glæder vi os også til at høre om. Men jeg synes, det du virkelig er det gode eksempel på, det er at drop nu alle de undskyldninger. Lad os nu bare komme i gang. Ikke også? Så det meste af alt er den, der bærer faklen, der bare skal være dedikeret ind i det, så hopper andre også med. Fordi der er et ekstremt stort behov for det. Ikke bare i Spanien, ikke bare i Mexico, men også i lille Danmark. Ja, lige præcis. Så, tak, Mette. Vi høres med. Ha' det godt. Hej. Hej.